Velkommen til at mere grave et hul 2. Spændings action. Jeg kiggede lige på det første, så kiggede lige hurtigt på Vikingen, for jeg tænkte bare sådan, altså, prøv at lave, altså. Jeg tror ikke, at Laban har noget vigtigt at sige. Du fjerner det ikke. Nej, jeg fjerner det ikke, men jeg tror ikke, det er vigtigt. Jeg har aldrig nakket Ender Dragon i Survival før. Jeg var henne og hos Soda, og så stjælte noget Blaze Powder, så jeg kunne lave. Altså, jeg er mest bange på, at jeg dør. Nej. Er du klar, Benny? Nej, 2 sekunder, jeg skal lige se her. Jeg har haft meget shit på mig. Jeg skal lige... Skal jeg ikke have papir? Jeg gider ikke have hegn. Og jeg gider ikke have brownies på mig. Du skal have boo klar. Og vi skal have pickaxe klar, mand. Det første vi gør, når vi kommer, det er, at vi skal ind til mainland. Og så skal vi grave os ned. Ej, jeg får tænkt mig også sige, der bookshelf på mig og sådan noget der, så mister også det. Jeg kommer til at gå ind. Okay, vi spawner ind i et kammer, Benny. Der er ikke nogen far. Okay, jeg kommer ind nu. Vi spawner her, så vi er rimelig meget fred hernede. Okay. Det er meget godt. Så kan jeg være hernede. Look at me. You're gonna do this shit. Prøv lige... Hvis I spawner et stykke nede, så er det meget rart. Du er lidt i helle hernede, jeg siger. Fordi det er faktisk... Jeg skulle have lavet en kiste, så jeg bare kunne smide ting ned i det, altså. Når vi kommer op herfra, så er der sådan en... Vi bor nede i et krater, så der er lidt op. Vi skal bare op og nakke de der forbandede beacons der til at starte. Den er meget lav, sådan noget som om. Bare arbejds på med at kigge på endermændene. Det rigtigt er. Hvor er den henne, der svin? Jeg ved det ikke. Der er ikke nogen, der har været nede, vel? Det er der ikke, nej. Så havde de der beacons været udlagt. Man kan ikke nakke dem, men nakke beaconsene. Okay, så lad os bare på nakke de der beacons og starte. Men jeg tager den her herover. Hvad var det? Au! Den springer i luften, når du smadrer den. Nå, man kan skyde pile efter den forresten. Kan man bare ramme den med pile? Jo, det kunne man. Ja. Fuck, hvor vi OP, mand. Hvor fanden er den henne? Den kommer lige. Bare husk at kigge over de der fucking endermans der. Ja. Ej, hvor der også mange beacons. Det gør vi tog så mange pile. Nu kommer den. Hvor? Ikke bare se den. Pas på, no. Benny, du må ikke... One! Hvad fanden? What? One! One! Panik, eller hvad? Benny, den er derovre. Jeg ved det godt. Du skal ikke slå væk i mig, mand. Jeg skal væk herfra, altså. Jeg skal væk. Jeg kan ikke gøre en skid, mand. Jeg skal bare tage det, mand. Take it! Jamen, jeg kan ikke sgu ikke tage det. Nej, det er bare... Den skal bare dø, altså. Vi skal få den her beacons, jo. Ja, det er rigtigt. Jeg har ikke nok blocks med, hvis jeg skal snakke med jer sammen. Og så skal jeg lave... Oh! Men du skal bare under jorden, ikke også? Under jorden. Du har ikke ramt mig. Du bliver sådan der tårn, så du kommer op og skyder på alle de der beacons der. Jamen, jeg kravler op på en af beaconsene, og så står jeg derop. Ja, okay. Jeg kan høre den, jeg kan ikke se den. Jeg kan godt se den, den er... Ja, du kan nok ikke... Kan du så se mig? Hvor fanden er du henne? Jeg er oppe på et af beaconsene lige nu. Okay, skyder du bare efter alle beacons, eller hvad? Jamen, jeg skal bare lige smadre det her, uden at flyve væk. Sådan der. Du kan ikke ramme dem alle sammen. Jeg prøver lige at komme ind og på nogle af de små og komme op og nakke dem. Jeg er bare flyttet væk fra mig, det skide, man. Fuck, der er mange beacons, så sker der på det. Der kommer flere, men det er nemt nok at nakke, altså det er bare... Pro-snipning. Jeg nakker lige 2 på en gang. Nice. Der kommer den her deroppe. Ej, der er fucking mange beacons. Der er virkelig mange. Hvorfor er der så mange? Tid for at nakke dem, altså. Hvorfor kan jeg ikke nakke den der? Det er ikke rammer den. Det er ligesom om, at du ved, uden for end, det er ligesom om, at vi er inde i sådan en stor obsidian-kasse nærmest. Okay, jeg har nakket. Ja. Der er kun de 2 dernede for den ende, der er tilbage, Benny. Jamen, dem tager jeg. Fint nok, for jeg har skudt næsten alle de andre, der er mange der. Det var jeg ikke har fået nu. I'm gonna murder them! Der fik jeg ramt Ender Dragon i stedet for. Ah, fuck, man. Han der, og den sidste. Der fik jeg den der. Godt, så er der kun den tilbage der. Han der. Det var dig. Jeg har ikke flere. Godt, jeg har heller ikke flere. Jeg har nakket alle de høje og hele lortet. Jeg kommer ind til dig. Ja, hvor er du henne? Jeg har ingen idé. Der er der! Jeg står nede ved den. Oh, it's incoming! Oh, take it in your ass, bitch! Bare så længe den ikke kommer ind mod mig, så er jeg glad, altså. Jeg kan måske stå og skrive. Liv, mand! Shoot, man! Jeg har mistet ret meget. Det er godt, det der. Der er ikke flere tilbage, vel? Nej. Du er her, jeg står her, Peter. Ja, godt. Nej, der er en tilbage! Der var også en Enderman, der er sur nu. Det er ikke så godt. På dig eller på mig? Jeg kan endda nakke, der er 2 beacons herovre, der nakker også lige. Det værste er, hvis du nakker en Enderman, så kommer alle de andre, altså så efter dig. Satans. Pas på! Åh!
Ui, ui, gugu. Sådan der, mand. Du kan have ingenting. Den kommer, den kommer, den kommer. Gør du med det? Gør du med det? Skyder en endermand, så kommer de alle andre endermænd til CF efter dig. Ja. Jeg skal have jeg skal have en sidste beacon der. Er der beacon til? Ja. Nå, derovre. Men jeg tager den, så. Sådan der. Bum, mand. Fuck, hvor er det pro, Benny. Fuck, hvor er det pro, mand. Det her, det er gagspin. Gagspin action. Fuck, jeg ramte den, mand. Så pusher han out. Pas på. Åh, oh, jeg troede lige, du ramte en endermand der. Nu kommer han bare og flyer. Han kommer glidende lige ved. Åh! Oh! Fuck, man. Don't surrender. Fuck, jeg må tænke mig XP for at fornakke den der, altså. Fuck, sjov, jeg kommer med en bro hernede, mand. Så det er ikke bare alene, mand. Dø, mand. Shoot fucking. Fuck, det er crazy der. Nå, hvem skal have ægget? Åh, satan! Åh! Kill the shit! Det er godt nok nogle intense episode, vi lægger op for GH. Episode 2, Knock in Dragon, yes! Sådan der. Det sætter ligesom en standard for resten af det. Ja, sådan der. Ja, det er bashen. Åh, den dør lige om lidt. It's so close, mister. Ah, Martin Wienhold, Sanna! Book! Kom så, dø! Mark! Hvad er jo? Kom nu, Benny, kom nu! Ej, jeg ramte den, ikke? Ej, kom nu. Kom nu, mand! Ja, jeg blev min effekten, mand! Ja! Giv mig XP, mand! Giv mig XP! Giv mig den XP, altså! Ja! Pfff! Jeg kommer på tale! Årh! XP, mand! Løb 40! Ja, skide godt, altså! Fuck, hvor nice, mand! Kæft, mand! Sådan er så grimt, mand! Åh, hvem skal jeg ægget, altså? Skal vi ikke lade det værste at starte med? Jo. Ej, det var... Tak. Very nice, mester. Very nice. Jeg fik da ikke brug for en skid mad eller noget, mester. Det var faktisk meget nemmere, end jeg lige havde troet. Easy peasy. Nå, skal vi lige mine noget snot her, altså? Spawnsen, de andre sådan helt... What? Men det spændende er så, om vi kan lave... om vi kan flytte portalen med. Ja, altså hvis vi kan flytte med, så kan vi jo flytte den over i en af de... Så kan vi jo, så kan jeg lave en enderfarmer nede. Det er faktisk rimelig simpelt at lave. Ja. Man skal bruge en masse pistons, og jeg har heldigvis en infinite jernkilde. Også to. Vi kan lave rigtig, rigtig mange pistons. Hvor spawner man en henne, når man kommer ned? Jeg ved ikke, om man kommer ned til portalen igen, når man kommer til spawner. Det finder vi ud af. Okay. Nu kommer lige den der... Du har nu klaret Minecraft. Velkommen til episode 2 af Gravet Hul Vision 2. Jeg har klaret Minecraft. Ej, det er slut. Det er slut nu. Jeg kom til spawn. Er det enter, man skal trykke på, eller escape, eller hvad er det? Jeg kom ind til dig i din seng. Nå, det var også der, jeg havde sat mit hjem, jo. Jeg er ind i spawn. Nej, det er fordi, jeg ikke har sovet i min egen seng. Men hvis jeg så finder en stronghold til, så kan jeg også måske lave en portal ind på mit sted. Jeg ved ikke, om den går samme ind. Det må den egentlig gøre. Ja, selvfølgelig gør den det. Og så går, når du går tilbage igen, så kommer du bare til en spawn, ikke? Fuck, hvor er vi gode, Benny, man. High five. Skal vi gå hen og... Hvad fanden? Skal vi... Jeg vil gerne lige... Nej, det ved jeg ikke. Skal vi bare gå tilbage igen, og så prøve at se, om vi kan flytte portalen? Ja, jeg tager den bare med sig. Spawn, lav den under spawn, så ikke de idioter, de finder den. De andre retarderede mongoler, der spiller herinde. Altså, nu har vi jo nakket den, så der er ikke noget mere tilbage. Åh, nej, det er selvfølgelig ikke noget at komme efter. De kan tage ægget, de svin. Jeg tror, man skal flytte den med en piste eller sådan noget. Ja, man skal skubbe med en piste for at få den. Man må ikke ødelægge den. Men jeg ved ikke, om man kan tage den med silk touch. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det kan man ikke. Jeg tror, man skal tage med... Så forsvinder den bare. Meget jern er det her. Ah, okay, næsten 4 stacks. Er der så meget? Ja, det er... Hver en års, mister. Hver en års. Det synes jeg er rimelig godt. Det er godt, vi lavede den farm der, så kan vi bruge den til en X. Altså, at have ender pearls, det er jo gud. Så kan du bare sådan, du ved, warpe alt vejen ind. Ja. Jeg har set, at Etho, han har altid enderpearls på sig, fordi han gider ikke... Hvis han skal ud og explore sådan noget, så er det nemmere bare at kaste en enderpearl 30 blocks fremad. Ja. Hvis der er vand, så bare kaste den. Blup. Jeg ved faktisk ikke, om man kan flytte portal og så bare have den i en space. Vi kan prøve. Vi kan starte med lige at smadre det der... Jeg er lidt nervøs for, hvis vi smadrer portalen, så skal have fat i 12 nye ender eyes. Det tror jeg faktisk, man skal. Efter det har vi ikke råd til. Jamen, så det kan vi komme til en ender igen før. Vi kan også bare vente med flytten, altså hvis det er. Skal vi gøre det, fordi hvis vi nu ikke har råd, så ved ikke, hvad vi ved ikke. I don't know. Vi kan gerne derned, om ikke gerne så bare for at slå. Hvad? Bare ned for at nakke nogle endermens.
man kan starte med at gå ned og bare nakke en masse endermænds, og så bare... Og endermænds er jo tre høje, så man kan lave sådan en sådan svampeformet struktur, så man kan stå ned under og bare slå dem i benene. Stiger på dem alle sammen, og så slå dem i benene, så skal det selvfølgelig være i nærheden af portalen, så man kan hoppe tilbage, når man ikke har lyst mere. Very nice! Det gik sgu godt, det gjorde det. Jeg tror også, det første gang, jeg har nakket Ender Dragon. Det var easy peasy. Det var faktisk ret nemt. Det var ikke så svært. Jeg lavede på et tidspunkt en singleplayer map, der var der meningen, at jeg ville stoppe det først, når jeg havde nakket Ender Dragon. Ja. Men jeg stoppede det før, fordi vi lavede et grædt hul. For satan, et grædt hul, det har også overtaget min Minecraft set, har det altså. Simpel shup, altså. Hvor er vi bare hen? Jeg er bare rigtig... Jo, jamen du, den er din halvvejs pæl der, den er der. Vi er lige gået forbi. Hvor er det her? Er det lige herovre? Ja, så er det lige herovre, det er. Tre... Hvor kunne se det lige med der? Det gik nært jo. Very nice, mister. Er det jo, fordi vi brugte X-ray? Jeg bruger sgu ikke X-ray. Vi bare hoppe derned igen, og så lige lave minibase, og så nakke nogle ender. Ja, lad os prøve, så vi kan bare sådan, så vi også har nogle pearls, så du ved, hvis det er. Så kan jeg også nemt lave en masse ender-ice igen. Hvis vi går ned og skaffer 12 ender-pearls, så kan vi faktisk lave en ny bunke ender-ice. Vi kan bare nakke alle dem, der er. Altså, nakke bare alle de endermænd, der er. Altså, ja, de spawner hele tiden, men det er lige bare. Vi flækker med alle sammen. Altså, de er der stjæler bare Soda's Blaze Rods. Jeg kan bare gå ned og selv finde nogle. Jeg har så ikke været ned i nether nu, altså. Jeg skal vise min CM base endnu, altså. Det første du gør, når du går på server, det er nok Ender Dragon. Ja, episode 2, nok Ender Dragon, yes. That's what episode 3, lav en base. Ja. Meget fedt, vi starter sådan ned i rummet der. Det er meget lækkert lille... Det gik så godt. Det gik fandme godt. Det var jeg meget tilfreds med. Okay, så vi lave i nærheden af portalen, sådan, så vi kan af, hvis endermændsene bliver for voldsomme. Ja. Yeah. Vi kan jo ikke rigtig komme væk, når først vi er pisse. Og så hver gang vi går igennem, kommer også den der fucking titel der. Hvor er portalen? Den er... Jeg ved faktisk ikke. Hvad meget vi nakket den? Herovre. Hvor er det? Jeg kan godt huske inden på en server, en gang, der kom vi til at slippe en Ender Dragon fri. Og det resulterede i, at den fløj igennem et hotel, survival bygget hotel. Bare. Nå, I spawnede bare en bare inde på sådan en server, eller hvad? Ja, ved en fejl, og den fløj igennem det var det, igennem et hotel. Og så svandt møbler, væg, gæster, alt for svært. Jeg tror, det er fint, det der. Okay, hvis gæster. Vi laver sådan en, hvad du ved, Kraftkar Pumpkins gæster. Pumpkins gæster. Sådan der, så har vi en lille cozy base her, så kan vi kende det. Hvad er enormt? Bale out tilbage til portalen. Blandet med snot og... Så! Kebøffel. Så skal vi bare stige på en masse endermænds. Så kan de ikke sure, hvis man stiger på dem, så skyder jeg bare efter dem. Det gør de for langt væk. Åh, nu kommer der 10 efter mig der. Gør det. Prøv at komme. Ha! Bøs! Nå. Kom nu, jeg kigger på dig, mand. Flæk. Ja, okay. Kig nu. Kom her, hvad laver du? Kom nu. kom her, din lille. De går bare helt amok, altså. Kom nu. Man kan trykke, det er fordi, der går ild i dem, og så teleporterer de rundt, og så dør de. Det gør hvad? Bare stiger dem lige i face. Jeg skal bare pile efter dem anden. Kom nu. De ender alle sammen i spawn på grund af de rundede på tag. Seriøst? Jeg ved ikke. Du er ikke ramme endermand med en pil. Jamen altså, så de må godt komme ind altså. Kom nu her. Hvad ved I hvad? Kom her. Så kom der her! Ja, hvad er der? Ah, giv mig nogle clash, Benny, mand. Du har en bunker, du kan flygte ned i, hvis det bliver for voldsomt, ikke? Ja, det er ikke. Der er slet ikke nogen. Så giv mig nogle clash. På, bagfra! Ja, ingen pøl der. Godt, vi skal have 12. Der er også en herovre. Ja, de er sådan døde rundt omkring. I'm looking at you! Kom igen. De andre skulle da pisse, de er glade, mand.
Jeg troede, man først aggroede en, så ville de alle sammen bare... Lol, der er sgu en healing beacon mere dernede. Er det? Den, du pludselig ikke nakke den. Okay. Fuck you! Jeg har 5 pearls på mig nu. Very nice. It's very nice with the pearling. I'm looking at you all! jeg er level 40. Jeg er level 62. Seriøst? Ja. Hvorfor teleporterer de væk? Kom nu, jeg kigger på jer, mand. Hvorfor ligger der æg hernede? Det er mig, der kaster det. Jeg har ikke brug for det. Åh, der er en enderpøl her, ja. Jamen, jeg tror, at nogle af dem, de er brændt, og så teleporterer rundt, og så bare, ja. Og så dør de bare tilfældige steder. Åh, joko, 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 joko. Det er dig, der får alle dem der, jeg dræber, de kommer aldrig rigtig. Åh, der er nu. Åh, oh, der er hul der, der skal du passe på, Benny. Bagved dig. Der er hul. Ja. Du slår på fødderne, ikke? Jo. Jeg dasker dem så hårdt, jeg kan i benene, men de teleporterer væk. Jeg tror også, man cancel deres teleport. Okay, jeg skal lige lade dem slå mere, for jeg har ikke så meget liv. Hvordan gør man det? Men jeg synes bare... Okay, nu virker det. Det er mig, der ikke... Jeg står ikke langt nok, men jeg skal slå efter fødderne, ikke bare benene. Det er fordi, jeg har så lange ben, jo. Jeg så... Jamen, du kan ikke se lange spil, ben, jo. Hvordan kan du TP? Jeg slår dig benet. Hvordan kan du benet? Hvad er det der for hacks? Det der hul, den revne, den er meget stor, ligesom jeg ikke så hugge på. Åh, den er lidt grov kanten, ikke? Grov kanten, det må jeg sige. Kom and fucking get it, jo! Det er vi 41, altså, det må jeg sige. Kom and get it! You cannot teleport me to fuck's head. Buh! Hvad siger du? Jeg kommer til at stoppe min optagelse. Det er sgu ikke så godt, jeg optager lige færdig så. Jamen jeg fortsætter, hvor lang tid har vi filmet? 17 minutter. Åh, okay, så er det okay. Yes, end der er pølt. Du er nændig i kompil. Ej, fuck noget pis. Hvad sker der? Jamen jeg stod og slog på en endermand, og så faldt den ud over en klip. Det var ikke så godt. Nej, jeg ved ikke om han... Jeg troede, det var dig, der faldt ud over, det er ikke været særlig godt. Jo, nej. Jeg har 10 pølts nu. Hvor mange har du? Jeg skal lige... Jeg har 8. Men det er også de, 12 har jeg nu. Ikke for at dø, det synes jeg er lidt øv. Hvad? De teleporterer væk. Og så dør de. Og så dør de, ja. Det kan godt være, de fucker op, fordi at der du sætter ild til dem. Ja, måske. Så tænker de hele tiden, så er de hele tiden skadet, så teleporterer de bare rundt. Ja, fordi jeg nakker dem alle sammen fuldstændig. Uden problem. Uden noget problem overhovedet. Jeg tror, de teleporter hver gang, de tager skade. Og det er de bare helt ud skide. Og så får jeg bliver skubbet over kanten, ja. Jeg har 15 pøls nu, altså. Altså, jeg kan snart lave en hel halskæde, altså. En perlekæde, altså. Jeg kan lave en hel perlekæde nu, altså. Jeg kan leve rusten ud af enderpøls, altså. Og så kaster jeg bare mig selv, og så kan jeg bare teleporte. Ja, jeg har 16 pøls nu. Jeg har en stack pøls nu. Not! Nå, nu ved jeg, hvor vi skal gå hen, hvis vi skal mine XP og sådan noget der. Du kan også lave ender, vi bare lægger 4 ender sammen, så får du også... bare ender, 4 enderpøls sammen giver også ender, mine... Prøv at se, hvor nemt jeg tager dem uden problemer. Men prøv at se, mine de TP'er væk, altså. Men prøv at se, jeg vil prøve at nakke ham herovre, ikke? Prøv at se. Ja. Nej, okay, det kan jeg godt se, det er sgu noget nemmere. Mine er sådan... Ja. Det er nok fordi du har fire eller så på. Åh, hvis de bare ikke dør her, man bliver ret sulten af at give så mange tæsk. Ja. Jeg kan ikke have flere enderpøls på mig, altså. Om skal vi stoppe episoden her, nu når jeg også kommer til at fejle og klippe og sådan ja, noget der. Ja, ved du hvad, lad os gøre det, altså. Det var sgu hyggeligt. Jeg håber, at det er episoden ikke, alle sammen. Det var hyggeligt at nok endermand med dig, hvis I gjorde, her, så bro. Husker jeg gunken, ikke? Hvad? Det var hyggeligt at nok ender sweep med dig. Ja, very nice to kill the dragon. Very nice to kill the dragon, yes. Åh, for helvede.